God dag og velkommen til. I dagens afsnit har vi simpelthen rigtig fint besøg af sportsstjernen fra Astralis, Andreas, eller også kendt som Clutch-ministeren. Og dit rigtige gamernavn, det må du nok selv lige præsentere sig, inden jeg udtaler det forkert. Det er Sypex, og det staves XYP9X. Simpelthen. Skide godt. Vi skal lave et stjerneskud i dag, og det bliver skide godt. Velkommen til. Det her navn, ja. Hvor kommer det fra? Jamen, det kommer egentlig bare af, at jeg tastede random på tastaturet, og så... Så blev det bare til det? Så blev det til det. Altså, jeg var 12 år. Så er det sådan, at man ikke rigtig kan skifte navn, fordi så har man jo et brand. Altså, du har et navn. Så det er derfor, alle hedder nogle ret sjove navne? Ja, altså, de kan jo ikke skifte. Altså, fordi hvis de skifter, jamen, så mister de jo det brand, og der er også nogle regler, der gør, at du kan skifte. Så det hænger med. I dag, der har I valgt, at vi skal lave stjerneskud. Ja. Som har noget at gøre med jeres, hvad kalder man det? Jeg ved ikke, om det er kampråb eller jeres, ja. Ja, altså Astralis, det betyder jo rækker mod stjernerne på latin. Okay, det vidste jeg faktisk ikke. Derfor skal vi lave stjerneskud. Ja, er det noget, du godt kan lide at spise også? Jeg kan godt lide stjerneskud. Har du prøvet at lave det før? Jeg har ikke prøvet at lave et helt stjerneskud før. Det er jo en relativt simpel gang smørbrød med en dampet rødspætfilet, en sprød smørstegt rødspætfilet, som er paneret, og så lidt rejer, og så har jeg købt lidt kaviar, og så skal vi lave en lille Thousand Island dressing. Sådan. Så jamen, det tænker jeg, det bliver meget lækkert. Jeg vil allerede undskylde på forhånd, for jeg er ikke så stor i gamerverdenen. Nej. Men det tror jeg måske også, der er mange af mine seere, som ikke er super store på. Nej. Så det er sådan helt nede på børnehaveklasseniveau, de spørgsmål, du måske får her. Men, vi prøver. Det, der skal ske nu, som jeg tænker, det er, at vi skal have lidt smør og hvidvin i den her gryde her. Ja. Er det bare på øjemål, eller? Ja, vi kører altid øjemål her. Ja. Så vil du ikke bare lige skære sådan en dut der, og så få den ned i? Vi har en kæmpe Astralis-fan inde i mit køkken, som er Rasmus, som både har tørklæde og spillertrøje og hele lortet, og har måttet bede om fri til at tage i Royal Arena og se og spille og sådan noget. Ja. Han sammenlignede det her med, at hvis jeg skulle møde Cristiano Ronaldo. Ja, der er lidt vej nu. Men jeg sagde simpelthen til Rasmus, at han måtte stille dig et spørgsmål. Så jeg synes bare, at Rasmus han skal fyre løs. Skal du lige have den her, så man kan høre det? Yes, du er jo kendt som Clutch-ministeren. Ja. Hvilket et husker du bedst? Okay, skal vi måske lige sørge for, at alle er med på, hvad det betyder at være Clutch-minister? Altså Clutch-minister, det betyder, at vi spiller jo 5 mod 5 i Counter-Strike. Og så betyder det, at du er alene tilbage mod 1 eller 2 eller 3 eller alle 5 fra det modstanderhold. Og så binder du runden alligevel against all odds. Så kan du svare Rasmus' spørgsmål. Yes, jeg husker specifikt en Clutch. Det er den første major, vi vinder. Altså de helt store turneringer. Der er 2 gange om året. Og det er mod Virtus.pro, og det er en 1 mod 3 situation på Overpass, som jeg clutcher helt mirakuløst, og det er en rigtig vigtig runde for økonomien i Counter-Strike osv., så vi ender med at vinde mappet og vinde majoren. Og det var den første major, vi vandt, så selvfølgelig betød det rigtig meget for os. Stærkt. Var det noget, du fulgte med i? Jeg fulgte ikke med dengang, men jeg har dog set videoen et par gange. Stærkt. Fedt. Sådan. Det er klasse. Det er fandme dedikation der. Ja. Hvordan har det været at skulle omlægge sit liv? Ja. Det må der vel være mange, der heller ikke kan klare mosten til. Er det ikke ekstremt belastende også ligesom at leve på den måde? Det vil jeg sige. Altså, vi har 160 rejsedage om året nu, når der ikke er corona. Ja. Før corona havde vi det ikke. Så det er et ret stort maskineri. Altså, vi rejser rundt i hele verden og følge med i det og være med helt fra starten af, hvor vi ligesom... Altså jeg har været med helt fra starten, ikke? Ja. Og der var det jo ikke fokus på den her performancekultur og altså komme ud og røre sig, være aktiv og spise sundt og ligesom have styr på sit eget liv, fordi hvis du ikke har styr på dit eget liv, jamen, så kan du heller ikke performe i spil. Så det er vel også ekstremt højintens, når I så sidder altså i de her kampe til en fuld arena og... Du skal jo fokus i 4 timer. Ja. Altså højintens fokus, ikke? Og bare en lille split beslutning, jamen så går det helt galt, ikke? Så det er rigtig vigtigt at have fokus på de her parametre. Men det kan være svært nu, når du rejser 160 dage, og du rammes af jetlag fra Kina, og så har vi en turnering i USA, ikke? Så det er, nu når maskineriet kører, og vi er ude at rejse, jamen, så er det hårdt.
Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Nå, jeg tænker, de her fileter, halvdelen af dem skal vi panere, og den anden halvdel, dem skal vi simpelthen rulle op og så dampe. Ja, jeg kan godt panere. Du panerer, mand. Yes. Det er altså flot det der. Hvis det går helt galt med Astralis-karrieren, så må du altid komme herhen. Mener du det? Mener du det? Ja. Det kan godt være, at jeg tager det op på det. Nå, de er paneret til perfektion, dem her. Dem her, de skal dampe sammen med lidt asparges. Ja. Og så begynder du egentlig lige noget. Så skal vi lige få lavet en Thousand Island dressing. Og det kan vi jo... Dampningen foregår det her, eller? Det foregår simpelthen derovre, hvor vi lige kører den der på. Ja, okay. Så dem tror jeg simpelthen lige, jeg vil få ned nu her. Hvad har du i vandet her? Det er bare lidt smør og champagne. Klokken er også 15, så... Ja, så må man godt. Ja. Sådan. Så kan vi lige vippe sådan en dressing sammen. Ja. Er noget, du prøver at lave før en Thousand Island? Jeg har lavet sådan en rejcocktail dressing, er det ikke også sådan... Jo, det er noget af det. Ja. Det begynder så småt at ligne noget, det her. Jeg tror faktisk bare, den mangler stadig lige et par minutter, så den der vi bare lige kører med eftervarme her. Så kører vi den derovre. Ja, det er lidt fesen komfort det her, der er ikke rigtig plads til mere end en. Nej. Og nu hørte vi jo lige før, nu snakkede vi lige før, men du får års. Jeg får års. Og du har et lille mål om at få lavet en statue der. Jeg har ikke et mål. Jeg har ikke et mål om at få lavet en statue. Men der kommer måske en statue. Der kommer måske en statue på det. Aarhus er jo en forholdsvis lille by. Ja. Og det er ikke fordi, vi har haft rigtig mange stjerner for Aarhus. Så, men der har de nu. Og bor du stadig i Aarhus? Nej, jeg bor i Aarhus. Bor familien så stadig i Aarhus? Ja, det gør de. Det gør de. Så jeg har stadigvæk et tilhørsforhold til Aarhus. Ja. Og kommer der egentlig ofte. Ja. Hvad gør du så, når du skal slappe af? Altså det, du går og spiller noget LOL? Nej, det er det faktisk ikke. Jeg vil gerne væk fra computeren. Ja, det kunne jeg forestille mig. Nu bruger vi så meget tid på Counter-Strike. Ja. Der er nogle spillere, der godt kan lide at slappe af med et andet videospil. Ja. Men jeg vil gerne ud og være sammen med nogle venner, eller gå en tur, være fysisk aktiv, eller også meditere faktisk. Meditere? Ja. Og hjælper det på fokus også? Og... Ja, altså hvis du lige har en stressende hverdag, ikke, jamen, så bare lige 5 minutter eller 10 minutter, så er du sgu ovenpå igen, ikke? Og hvordan fungerer det? Bare ren interesse også, fordi... Ja, meditation det er jo vejrtrækningsøvelser. Ja. Og fokusere på ikke at tænke på noget, kan man sige, så vidt muligt du kan. Men det er simpelthen bare at komme ned i åndedrættet, og så... Det kan virke spirituelt, ikke? Men altså... Og sådan havde jeg det også i starten. Altså, jeg er ikke en, der er spirituel eller tror på alt muligt. Men meditation har jeg faktisk fundet ud af, at det virker. Det virker simpelthen, ja. På fokus, det virker på at komme ned i gear og få ligesom clearet tankerne, og så er du frisk. Så skal vi egentlig bare have et par skiver brød på. Det er endnu bedre, hvis det var franskbrød, jo. Ja. Kan du høre det? Det stod jo op. Jeg sagde det helt sammen. Det skal være franskbrød. Det skal være franskbrød. Det bliver rugbrød i dag. Ja. Det smager nu også godt. Rigtig lækkert rugbrød. Der har været så meget sol de andre dage, så han måtte stå med jakken deroppe. Er det rigtigt? Fordi det kom ind igennem den der smøge der. Ja. Nå, altså du var bare forberedt i dag. Forberedt. Du er snart ved at blive sådan en karakter på kanalen. Ja. Får du lige det der med? Du er statist nu. Altså kan sådan en rugbrød godt blive sprødt? Ja. Det kan det godt. Bare vent og se. Bare masser af smør. Masser af smør. Har I også en diætist? Ja, det har vi. I har spiseplaner og... Altså, vi har ikke decideret spiseplaner, men vi har kostråd. Ja. Men vi går op i det, ikke? Ja. Vi tænker på, hvad vi spiser, og især inden kamp, og altså få det rigtige næring og sådan noget, ikke? Ja. Altså, det har jo været bedre med et franskbrød. Ja. Det er klart været bedre med et franskbrød. Nå, vi har fået lavet os et rimeligt måltid her, synes jeg. Der er den panerede rødspætfilet, dampet rødspætfilet og spars. Så har vi rejer, så har vi lidt grønt herovre. Så det er kaviar og sådan 1000 øre dressing. Vil du ikke næsten anret? Jeg kan godt prøve at anrette.
så ikke noget med, at man laver sådan agurk og citron? Jo, lige præcis. Så de ligesom står sammen, ikke? Ja. Inden vi skal smage på dem her, så skal du lige sætte en krystalle. Det er ikke en statue, men... Nej, det er det ikke. det er tæt på. Men der er vi simpelthen alle vores gæster fra 2022 optagelserne. De har lige sat en krystalle. Og så melder I over nu, når det er nytår, ikke? Ej, vi har heldigvis flere stolper rundt omkring. Okay, så... Ja, hvis man kunne lave det om, så havde man nok lavet det om, ikke? Nej, nu owner du det jo bare, det synes jeg. Ja, det er fedt. Nå, det har simpelthen været en fornøjelse at have dig forbi. Jamen, det har også været en fornøjelse at være her. Og tak fordi jeg måtte komme. Jamen selvfølgelig. Lad os få smagt på løgerne. Er det sprødt? Ja, det synes jeg. Okay. Det er ikke franskbrød, men det er sprødt i hvert fald. Det smager udmærket. Jeg synes, den smager helt fint. Tusind tak, fordi I gad så med. Husk at subscribe på kanalen, og der ligger link ind til din Insta nede i beskrivelsen. Yes. Tjek den ud. Og så selvfølgelig hæb på Astralis. Hvor logoet her, det her. To the stars. To the stars. Så vi ses.